Jeg skal til at blande noget plastisk ler, altså noget ler, jeg kan forme i en gipsform. Og det skal jeg bruge til nogle af mine skulpturelle værker. Og jeg har noget leraffald fra mit eget værksted. Det har ikke været brændt endnu, så det er noget, man kan genanvende, som det er. Så har jeg noget knust sanitet, altså knust håndvask eller toilet. Og så har jeg noget granitpulver. Det er jo også man kan kalde det stenmel fra granitbruddet i Rønne, som også er et affaldsprodukt, fordi de ikke kan bruge det til noget. Og så har jeg noget bentonit, som egentlig er et jomfrueligt materiale, men en meget klistret lertype, som er god at putte i, fordi det får det hele til at hænge sammen. Nu når jeg har blandet det her, så hælder jeg det op på en gipsplade, så alt vandet kan trækkes ud af lermassen. Fordi lige nu er den alt for våd. Den her lertype, den er meget grov, fordi der er alt det her grove, knuste sanitet i. Det kan godt være lidt svært at arbejde med, men den er ret fin, synes jeg. Og rønnegranitten giver den sådan en mørkebrun farve, som er fin kontrast til de hvide prikker, som saniteten laver. Okay, når leret så har ligget og tørret ud på gipspladen, så skal jeg jo så i virkeligheden samle det. Og så prøver jeg at ælte det sammen. Og det er jo ikke en klassisk lermasse, fordi den er meget grov. Og den kan også være en lille smule svær at forme, fordi at jeg har valgt at putte så meget af det knuste sanitet i den grove udgave. Og det har jeg gjort, fordi jeg godt kan lide den struktur, det giver, og det udtryk, det får, når det så er færdigbrændt. Når jeg så har min færdige klump ler her, så begynder jeg at kvætse den, det hedder det. Når man simpelthen bare trykker leret ned i en gipsform. Og det er selvfølgelig en meget nem måde at arbejde med det her ler på. Leret her, det indeholder jo over 50% genanvendt materiale, og det er jo rigtig fint. Altså lige nu er leret en lille smule vådt, men ellers så er det jo et ret hårdt materiale at arbejde med på grund af alt det knuste sanitet. Så jeg vil nok ikke anbefale det til nybegyndere at skulle sidde og modellere en ting, men man kan godt. Det er bare lidt mere tørt og sådan lidt mindre plastisk end normalt ler. Til gengæld så får det et fint udtryk. Og sådan er det, men når man arbejder med genanvendte materialer, der bliver man nødt til at tilpasse sig nye arbejdsmetoder. Jeg har arbejdet med glasur, som løber igennem nogle former og smelter ud og er med til at give værkerne deres endelige form længe. Men det nye her i det her projekt er, at jeg bruger de her affaldsmaterialer til at komponere mit eget ler og også glasur faktisk. Og glasuren indeholder endnu mere end de der 50% genanvendt materiale, helt op til 100% i nogle af glasuren. Leret, synes jeg, får en ret fin grov karakter, som står i kontrast til glasuren, som er den her smeltende glasmasse. Og det kan jeg rigtig godt lide. Og det er noget nyt, fordi før har jeg altid købt leret færdigblandet. Men nu laver jeg så mit eget ler ud af affaldsmaterialer. Og det giver faktisk noget ret fint til keramikken, synes jeg. Vi arbejder med sanitetskeramik, som er en højtbrændt lerkrop, som kan se sådan her ud. Det er et stykke af en gammel håndvask. Og hvis man knuser det her sanitet til pulver, ser det sådan her ud. Og det kan bruges til rigtig mange ting. Det kan iblandes en lerkrop eller en støbemasse,
Og her er det iblandet en porcelænsstøbemasse. Der er tilsat 50% sanitetspulver, og det støber rigtig fint og fungerer virkelig godt. Det kan også bruges til keramikglasur, som sådan en som den her for eksempel, som indeholder op til 30% sanitet. Når vi knuser saniteten, får vi en masse skår, og vi får noget granulat. Og her har jeg prøvet at undersøge, om man kunne arbejde med det her granulat uden at iblande eller tilføre nogle jomfruelige materialer. Det kan man arbejde med på den måde, at man kan knuse affaldsglas, som det her, til pulver. Og så i ovnen vil pulveret fungere som en lim, som limer de her stykker af sanitetskeramik sammen. Og det kan for eksempel se sådan her ud. Og i den her prøve, der er måske sanitetsgranulat fra 10 forskellige toiletter og håndvaske. Og de har forskellige nuancer. Man kan sigte det her granulat og så få forskellige kornstørrelser. Så her har vi en kornstørrelse, der er lidt mindre, som giver en lidt tættere struktur. Og endnu mindre og rimelig fint. Og det her, det minder om noget andet, som vi kender fra keramikfaget, og det er nemlig chamotte. Chamotte er også højtbrændt keramik eller ler, som man knuser og iblander frisk ler for at give det styrke. Hvis jeg iblander stykker fra mit eget værksted af alle mulige forskellige typer af ler, så kommer det til at se sådan her ud, hvor man kan se indfarvet porcelæn og rødt stentøj og forskellige glaserede overflader. Affaldsglas som det her fungerer rigtig godt som en keramikglasur. Hvis man knuser det til pulver som det her, så kan man bruge det som en glasur, der i det her tilfælde indeholder 80% af det knuste affaldsglas. Den her glasur kan varieres ved at iblande forskellige traditionelle glasurmaterialer. Men en anden måde at bruge de her rør på, er ved at fylde dem med glasur, og så lægge dem i et fad for eksempel, eller stille dem op på den her måde, og lade det bevæge sig i brændingen. Og her der er det en ret udsmeltende glasur, som er i rørene, og det kommer til at se sådan her ud, hvor det blander sig og smelter helt ud. Hvis man bruger en lidt mere formstabil glasur, så vil det lægge sig i sådan nogle mere aflange former. Og det kan man gøre på denne her måde ved at montere dem i nogle holdere her. Og så ser man, hvad der sker i brændingen, hvor de falder i forskellige retninger. Det her er en porcelænsstøbemasse, som jeg blander efter en opskrift. Og her er så tilsat en tredjedel pulveriseret sanitet, som er meget fint sigtet, fordi ellers så bliver det ikke lækkert at arbejde med. Hvis det er for grovkornet, så synker det ligesom til bunds. Det bruger jeg til at lave støbte former med. Både sådan nogle mindre former, som den her lille skål, som vi har lavet som et fælles værk til projekt Ødeland, men også til de store værker, jeg selv har lavet, som for eksempel det her, der er lavet med den her støbemasse i en kæmpe stor gipsform. Nu har den stået lidt her og trukket ler ud mod kanterne i gipsen, så hælder jeg alt det overskydende fra. Så skal den bare lige stå og hvile lidt. Det der er ved at arbejde med at tilsætte den her knuste sanitet, som jo er et højt brændt materiale, det gør massen en lille smule mere tør at arbejde med, lidt mindre plastisk.
Så når jeg på et tidspunkt skal rense kanterne her, når den lige har fået lov til at sætte sig, så er der en tilbøjelighed til, at det smuldrer lidt lettere. Det er ikke så sådan let at arbejde med. Men til gengæld så er der den fordel, at det er jo noget, der allerede er højt brændt, den her sanitet, som vi tilsætter, så det minimerer faktisk også svindet i formen. Så skal kanten lige skæres ren her. Og der er det sådan lidt, at man godt kan se, det er simpelthen lidt tørt at arbejde med. Men ikke værre end, at så tager man bare og svamper kanten forsigtigt til sidst. Så jeg synes i hvert fald, at det er et problem, som er til at have mere at gøre i forhold til, at man jo her i det her tilfælde minimerer forbruget af jomfruelige materialer med 1/3. Så man kan sige, at vores projekt her handler rigtig meget om at prøve også at ændre synet på affald. At affald ikke bare er noget, man skal af med, men som er noget, der kan transformeres til noget nyt brugbart. Det her er en færdigbrændt skål fra den form, som jeg lige har stået og arbejdet med. Og den er lavet med en støbemasse, hvor der er noget højbrændt knust sanitet i, som har været lidt grovere end den ret finkornede størrelse, som jeg har arbejdet med her. Og det kan man godt se i massen, der sådan er lidt mere nubret og har lidt mere struktur. Det her er et objekt, som er glaseret med en glasur, som er lavet af tæt på 100% genanvendt materiale. Og det, som vi har brugt til at lave glasuren, er sanitet, den knuste og meget fint sigtede sanitet, som vi jo arbejder med i projekt Ødeland. Så arbejder vi også med at genanvende laboratorieglas, som ikke rigtig har noget andet genanvendelsesformål. Vi genbruger jo glas i affaldscontaineren, hvor vi smider det ned, og det finder genanvendelse. Men laboratorieglasset, det bliver ikke rigtig genanvendt, og det er fuldstændig fantastisk at bruge til glasur. Så er der en lille bitte smule kridt i, og det er faktisk det eneste købte materiale, som indgår i den her glasur. Et af de andre affaldsprodukter, vi har arbejdet med, er rønnegranit, som helt finpulveriseret faktisk er et affaldsprodukt, som stenbruget ikke bruger til noget som helst, når de har forarbejdet stenene. Og i sig selv, så kan det simpelthen blandes op med vand og bruges til sådan en smuk mørkebrun glasur. Men man kan også arbejde med alle de mange nuancer, som der ligger gemt i stenen. For eksempel iblandet en glasur her til sådan en hel palet af nuancer, eller iblandet forskellige hvide og transparente glasurer, hvor der så kommer andre toner frem. Jeg har også brugt rønnegranit i det her værk, hvor man fornemmer nogle af de mange farvetoner, der ligger gemt i granitten.